Hej Anja. Som du kan se, så er det her min video omkring mit læringsrobot og programmering, som jeg har lavet her. Og der vil jeg gerne lige snakke lidt omkring, hvorfor jeg har bygget min robot, som jeg har, hvilke overvejelser jeg har gjort mig, hvad man kan bruge den her undervisning til, og hvad der gør sådan en undervisning rigtig svært. Så lad os starte med min robot, jeg har her, som jeg har lavet. Den er blevet dannet ud fra forskellige prototyper, jeg har lavet. En af de ting, som de overvejelser, som jeg lavede startede ud med, det var, at jeg startede ud med kun at have de her to. Der fandt jeg så hurtigt ud af, at de var simpelthen for bløde, så når de samlede slikket op, så ville det bare køre igennem, fordi de var bløde. Så jeg puttede de her to på, for at sørge for, at de var lidt mere faste. Udover det, så har jeg også fæstnet dem her i siden, til lige sådan at ploge dem ind i det her lille kloskab, som er her, sådan at man kan ligesom fange dem som en klo. Så, udover det, så er den faktisk ikke super avanceret. Der er blevet puttet en lille konduktør her bagved, faktisk for en praktisk grund, for at sørge for, at ledningen ikke kommer i vejen. Udover det, så du kan se, så er der en bane her. Og det vil bare være en af de baner, som der vil være i løbet af dagen. Der vil selvfølgelig være andre baner også. Og her kunne man potentielt, hvis man gad, og det vil jo være sådan noget, man kunne teste. Man kunne tage de her to rør og putte på siden, hver sin side her og her. Og derved skabe lidt ekstra mulighed for at fange noget slik. Så det er nogle af de overvejelser, jeg har lavet, mens jeg lavede den her robot. Og jamen, udover det, så kan du se, at den bane, jeg har lavet her, den består af nogle udfordringer, som min robot skal igennem. Nogle af de didaktiske tiltag, som jeg oveni også har taget, som man potentielt kan indføre, hvis man vil, det er, at man kan indføre nogle regler ved den her bane, hvor man siger, okay, jamen, hvis robotten rammer en af siderne, så kan det give nogle minuspoint, eller man skal starte forfra for eksempel. Det man udover måske også godt kunne gøre, det var, nu kan du se, at jeg har 4 forskellige slags slik. Så for eksempel har jeg opdelt den i at sige, okay, jamen sort, den er rigtig svær, hvorimod grøn er lidt nemmere, brun er lidt nemmere, og lysebrun er allernemmest i forhold til, at det skal være hernede slut af. Så der kan man ligesom farveopdele være sådan, jamen jeg fik en sort eller et eller andet. Så det giver sådan lidt spænding i forhold til de her sværhedsgrader for at indsamle slikken. Jamen, udover det, så ser jeg, at programmering her med programmering generelt i naturteknik, men specielt også i det her, giver super meget læring inden for eksempel modelleringskompetencer. Så her vil modellen jo være robotten, en konkret model, som jeg har her. Og udover det, så er det jo super meget hypotesedannelse også, og egentlig også lidt undersøgelseskompetencer, fordi at det er sådan en trial and test form af undervisning, hvor du prøver, det fungerer ikke, du prøver igen, det fungerer ikke hele tiden. Så her får eleverne en form for nytænkning i at skabe hypoteser om, jamen, hvis jeg nu lige sætter min kodning til, og i stedet for at den skal rotere 0,4, så skal den lige rotere 0,6, så kører den lige ud omkring den ene kant. Det ved jeg i hvert fald, det var for mig, da jeg gjorde det, så det er også sådan, jeg lidt føler, at det vil også være for eleverne. Så det er den her hypotesedannende, tankegang, som man også får ved den her slags undervisning og ved kodning, hvor du blander ligesom nu i det her tilfælde tal og længder og sammen med kodningen. En af ulemperne, der også kunne være, det er, at for nogen, der vil det nok føles lidt overvældende, når man kigger her. Også selvom, at det jo egentlig er skåret ret godt ud, så kan det alligevel godt gå hen og føles som lidt meget til sidst. For eksempel her, okay, der er rotation og sekunder og centimeter, sådan noget. Wow, okay, hvordan gør man det? Så der er det virkelig vigtigt, at man stiller sig og siger, okay, I skal bare bruge én enhed, det er den her, I bruger hver gang. Men det kan alligevel godt ende ud af, at der er nogle elever, som måske synes, at det begynder måske at være lidt for meget og sådan noget. Der er sikkert også nogle af dem, der kan synes, at det her med, at man bliver ved med at fejle,
det er en ikke så fed oplevelse, så de kan gå hen og blive frustreret over, at de simpelthen ikke kan få det til at fungere overhovedet. Så det er nogle af de udfordringer, og det er jo inde i stillaserings processen, med ligesom skal høre for, at det ikke er nogle udfordringer, de ikke godt kan overkomme. Ja, hvad var det så ellers, jeg lige skulle snakke om? Ja, jeg tror faktisk egentlig næsten, det var det, Anja. Så vil jeg egentlig bare lige her til sidst, også selvom der var lavet en prøve, at se om jeg kan filme og se, hvor godt det går for min robot at køre turen. Så nu ser vi her. Så den kører her. Yes. Og den kører her. Ja. Okay, det ser overraskende godt ud indtil videre. Og det, lige i det jeg siger, det ser godt ud, så mister jeg mine 2 stykker slik. Kom så. Ja. Okay. Ja. Nej! Nå, det blev kun 1 stykke slik for mig.